situation. Og prøve at liste sådan et livsperspektiv på det. Altså, lige muligheder, det vedrører jo primært børn og unge, spørgsmål om uddannelse og sundhed, men primært uddannelse. Selvom der er formelle lige muligheder, så som sagt tidligere, så er det ikke sikkert, at der er reelle lige muligheder. Og vi ved, at sammenhængen mellem uddannelse og uddannelsesresultater og rigtig mange ting, der sker siden i livet, ikke alene i arbejdsmarkedssammenhæng, men også sundhed, tillid og alle mulige ting, er meget tæt knyttet op på uddannelse. Så der ligger der selvfølgelig en ret væsentlig ting her. Så er det spørgsmål, om der er nogle ting, som man kan adressere, som kan reducere mulige barrierer i forhold til social eksklusion. Det handler jo sådan i bred forstand omkring arbejdsmarkedet og socialpolitikken. Dem, der kommer i klemme eller ikke har mulighed for selv at komme ud af en situation, kan vi gøre noget for at hjælpe dem. Og endelig, hvis det er slutresultater, vi fokuserer på, altså levevilkår i bred forstand eller i mere snæver forstand, hvilke forbrugsmuligheder har de, indkomst eller rådighedsbeløb, jamen så er det jo egentlig slutresultater, hvor meget materiel forbrug har I muligheder for at have, og så diskuterer vi mest omfordelingen af de sociale ydelsers niveau og hvilke kriterier det bliver tildelt på. Så alle de ting, vi normalt diskuterer, når vi diskuterer fattigdom i forhold til at være proaktiv, jamen de ligger sådan set rundt til at knytte både til årsager og konsekvenser. Hvis vi mest diskuterer sociale ydelser, så er det mest slutresultatet og konsekvenserne, vi diskuterer. Hvis vi diskuterer en mere aktiv indsats i forhold til at bringe langtidsledige i beskæftigelse eller marginaliserede i beskæftigelse eller styrke uddannelsen af børn fra svage i folkeskolen osv., jamen så er det mere årsagerne, vi har fat i. Og alt sammen er utrolig vigtigt, så der er grund til at fremhæve det, men det er også helt klart, at den politiske brug af en fattigdomsgrænse vil kunne ses i forhold til dem her. Ikke nogen vil bruge det til at sige, jamen hvis det her det er definitionen, eller hvis det er grænsen, så har det de og de implikationer for de sociale ydelser. Mens andre vil sige, jamen det har mere implikationer for, at det er vigtigt, at vi er proaktive, sådan at vi forhindrer, at for mange kommer i den situation. Og man kan selvfølgelig også mene, at man skal gøre begge dele. Det er ikke det, men der er forskellige tilgangsvinkler til egentlig at anvende en fattigdomsgrænse, når den først er fastsat i forhold til det til proaktivt. Ja, så lidt om velfærdssamfundet, fordi der er jo nogle aspekter af velfærdssamfundet, som er utrolig vigtige her. Man kan sige, det er selvfølgelig hele problemstillingen, når det er, eller tager det så alvorligt, så kan man sige, det er selvfølgelig, fordi det er et velfærdssamfund, og fordi vi interesserer os for både fordelingen generelt, men især om der er nogen, der ligesom bliver hægtet af den generelle udvikling, og ikke har de samme muligheder som de fleste af os. Og det sociale sikkerhedsnet er selvfølgelig centralt der. Det er også en del af det sociale, eller en implikation af det sociale sikkerhedsnet, at nogen kommer ud af en situation med lav indkomst, fordi de får en social ydelse, altså for eksempel for nogen, hvis de går fra kontanthjælp til førtidspension. Så det sociale sikkerhedsnet har, kan man sige, forskellige funktioner der. Det har selvfølgelig det er sikkerhedsnettet, men de varige ydelser kan også i mange tilfælde bringe folk op på et højere levestandard, og det er jo netop ideen med at give dem der varige ydelser. Så er der spørgsmål om working poor. Og som det også har været fremme tidligere der, så er det jo utroligt centralt. Og det er jo sådan i Danmark, at der er meget få working poor, hvis vi ser på det som folk, der har fuldtidsbeskæftigelse. Så findes der faktisk ingen working poor i Danmark. Der findes nogle working poor enten fordi man ikke er fuldtidsbeskæftiget, eller fordi man er selvstændig og har lav indkomst. Men fuldtidsbeskæftiget, der er der sådan set ingen, der er working poor. Det hænger selvfølgelig sammen med hele vores arbejdsmarkedsstruktur, den måde arbejdsmarkedet er struktureret på, og det niveau, vi har for minimumslønnen osv. Og det er en væsentlig del af det danske velfærdssamfund. Men man skal også gøre sig klart, at når vi har det, så har vi sådan set også lagt overlæggeren ret højt. Altså lønniveauet ligger ret højt, og det er en central målsætning, så det må ikke misforstå det, jeg siger. Men vi har lagt overlæggeren ret højt, det vil sige, at de kvalifikationer, man ligesom skal kunne bringe ind, eller med ind på arbejdsmarkedet, de er tilsvarende høje, for at man egentlig kan få fodfæste på arbejdsmarkedet.
Det er en central målsætning i sig selv, for det understøtter velstand og velfærd på sigt og sådan nogle ting. Og det er det, vi har været gode til i Danmark, at vi har løftet kvalifikationsniveauet, og derfor har vi, udtrykt det meget økonomagtigt, så har vi også haft råd til det. Altså vi har været dygtige nok til at have så højt lønniveau. Men det betyder altså også, at indgangskriteriet, det bliver lidt skarpere. Og derfor bliver der selvfølgelig også en afvejning mellem, hvad er vigtigst her, at være selvforsørgende og være aktiv på arbejdsmarkedet, med de sociale implikationer og sociale inklusion, det har i forhold til den levestandard. Så der er, man kan sige, en spænding, der opstår i kraft af den måde, vi har. En anden ting, der også er væsentlig, og som især er væsentligt, hvis man eller det er væsentligt, fordi det er en central del af velfærdssamfundet, at vi stiller nogle centrale velfærdstjenester gratis til rådighed for befolkningen, sundhedsydelser af forskellige karakterer, uddannelser osv. Og det skal det finansiere. Og det er en central præmis. Men det er også vigtigt i internationale sammenligninger. Fordi hvis nu sammenligner os med lande, hvor det ikke er tilfældet, så vil det jo sige, at der vil man så enten selv skulle betale for nogle af de her sundhedsydelser, eller for noget af den her uddannelse. Så derfor er det faktisk ikke helt nemt at sammenligne de der tal, som alene er baseret på indkomster på tværs af lande, fordi man skal tage hensyn til, hvordan velfærdssamfundet er organiseret. Og det er klart, at relativt så betyder adgangen til gratis sundhedsvæsen, betyder selvfølgelig rigtig meget for dem, der har lave indkomster, fordi de, og vi hørte også eksempler på det, de simpelthen ikke ellers nødvendigvis var i stand til at betale for det. Det har nogle ret væsentlige sundhedspolitiske gevinster, vi gør det på den måde. Det har altså også nogle socialpolitiske og fordelingspolitiske gevinster, vi gør det på den måde. Men det er værd lige at notere, især når vi laver internationale sammenligninger. Det er altså ikke helt så nemme at gøre, når man, selvom man bare siger, at indkomst, det må være indkomst, disponibel indkomst må være disponibel indkomst. Jamen, de andre ting, som velfærdssamfundet tager sig af, er altså også meget vigtige. Så jeg skal være lidt flabbe her, så den her figur er egentlig overvejet ud. Men da jeg så nogle af de andre figurer her i formiddag, så tænkte jeg, der kan jeg også godt vise den her. Undskyld. Men det var fordi, jeg har lige læst en rapport, eller for nylig læst en rapport, som EU har lavet omkring sociale og arbejdsmarkedssituationen i EU i lys af finanskrisen. Det er faktisk meget interessant rapport. Og en af de ting, der kommer meget tydeligt ud, det er, at de lande, der har et veludbygget velfærdssamfund, de har været bedre i stand til at absorbere ligesom de negative konsekvenser af krisen. Ikke at vi ikke er kommet i krise, det kan alle kigge ud af vinduet og finde ud af, men de negative konsekvenser, jeg siger heller ikke, at der ikke er negative konsekvenser, men nu er det sammenlignet med andre lande, negative konsekvenser i form af, hvor mange der bliver bragt ud i fattigdom eller langvarig marginalisering for arbejdsmarkedet, det er mindre i Danmark, eller de nordiske lande, eller i de lande, der har veludbygget velfærdssamfund med andre. Det sagt, så er den her figur lidt interessant alligevel, og det er ikke detaljerne, vi skal se på det. Det man ser på her, det er indgangen, altså hvor stor risiko er der for at ryge ind i gruppen af dem, der har risiko. Altså det er EU's definition, så det er 60%, hvem er en risk of poverty. Så det I ser hen ad aksen der, det er risikoen for at ryge ind i gruppen, og opad er så målt, altså muligheden for at komme ud af gruppen. Og det, der er lidt påfaldende ved Danmark, som ligger den søjle længere til venstre, det er, at der er en relativt lille risiko for at ryge i fattigdomsgruppen, ud fra EU's definition. Så det er også vores selvopfattelse, at vi har et problem, men heldigvis er det ikke så mange, der er i den risiko. Og det, der er mere problematisk, hvis I kigger op ad den anden akse, så er sandsynligheden for at ryge ud af gruppen, den er faktisk også lav. Så det vil sige, at vi skiller os ud ved, at der er godt nok ikke så mange, der ryger i gruppen i Danmark, eller de nordiske lande, eller de fleste nordiske lande ligger inden for den der cirkel. Men der er altså også det problem, at det er svært at komme ud af gruppen, hvis man først er i den. Altså der er et eller andet fastholdende i at ryge ind i gruppen. Og det er jo sådan set et ret stort problem for et velfærdssamfund. Altså, det kan være svært at fjerne risikoen, men hvis det samtidig er sådan, at hvis man først er røget i gruppen, og det er svært at komme ud, så er det selvfølgelig meget alvorligt. Og det rejser selvfølgelig en lang række spørgsmål i forhold til, hvad man kan gøre mere proaktivt. Det ligger lidt uden for, hvad vi kommer med forslag til, men jeg synes, det var en interessant konstatering af, hvordan det danske system fungerer, når vi diskuterer de her ting. Og i forhold til det proaktive, så er det klart, at en væsentlig ting, det var også nævnt eksplicit i kommissoriet, det er børns opvækst og betydning af den sociale arv.
Nu er vi ikke blevet bedt om at komme med meget konkrete forslag til, hvad man kan gøre ved det her område, så det skal ikke forvente af os. Men jeg nævner det her, fordi det er selvfølgelig børns opvækst i fattigdom er en central ting, og det diskuterer vi selvfølgelig også i det, vi kommer med, uden at begynde at komme med meget specifikke forslag til, hvad man kan gøre i børnehaven eller andre steder i forhold til det her. Det ligger som sagt uden for det, vi skal se på. Og den anden ting, som er centralt, som også er nævnt i kommissoriet, det er de fælder, og det var netop knyttet også til det, I så i figuren før, nemlig det fastholdende i at være havnet i en fattigdomssituation. Hvilke fælder er der? Der kan være nogle fælder i økonomiske incitamenter, at den økonomiske gulerod måske ikke er stor nok til at komme ud af situationen, men der kan også være andre. Der kan være social eksklusion, stigmatiserende faktorer, som gør, at der den først havner i situationen, er det svært at komme ud. Og det kan også være, at den enkelte simpelthen føler sig magtesløs eller har manglende handlemuligheder, og derfor ikke ved egen drift kan komme ud af situationen. Og det er selvfølgelig alle sammen nogle ting, der er værd eller vigtige at diskutere i de her ting. Som sagt, så bliver vi også bedt om at sige noget om fattigdomsfælder i udvalget. Det vil vi også gøre. Men det er også klart, at som I kan fornemme med det her, der ligger rigtig mange socialpolitiske og arbejdsmarkedspolitiske aspekter af det her, som vi selvfølgelig ikke har mulighed for at gå i dybden med, så det bliver mere sådan en diskussion af de overordnede mekanismer set i forhold til det, vi kommer til at mene om fattigdomsgrænser og indikatorer, når I ser vores rapport. Så hvis vi lige skal den sidste med, er det kun at have tålmodighed cirka 2 måneder mere, så er vi klar med vores rapport. Jeg synes, det har været meget interessant at være her i dag. Jeg har hørt mange interessante indlæg og diskussioner. Jeg håber, at det vi kommer med kan være et rigtig godt indspil til, at man kan politisk tage en diskussion af det her og politisk finde ud af, hvordan man vil fastsætte fattigdomsgrænser for Danmark og hvordan man vil bruge dem også. Tak for det.